Oh no, det kan jeg ikke lide. Åh, det var jeg dårlig til. Åh, der fik jeg sgu en kugle gennem hovedet, gør ikke det? Der døde jeg allerede. Åh, jeg bliver skudt. Hvad skal spillet være? Beat Saber! Hvad er det? Det er, hvor man skal cutte kasser, det har jeg fortalt dig. Nå, men er det ikke sådan lidt som Fruit Ninja? Jo, lidt bare med musik til. Hmm, nice. Hmm. Okay. Nå, men vi skal i gang med at spille Beat Saber. Ja. Og vi spiller tre sange. Når vi har spillet alle tre sange, så bliver pointene lagt sammen. Og den, der har fået flest point, vinder så. Jeg player på normal. Nu skal I bare se mig vinde. Jeg er meget rytmisk. Jeg har jo spillet bratsch en gang. Ej, det lyder som sådan noget så fra... Det er sådan rigtig indisk, eller hvad ikke? Det er også sådan lidt af aerobic-agtigt, det her. Hov. Nu f***er jeg op. Jeg skal ikke koncentrere mig om aerobic samtidig. Status er, vi er gået fra Sofie. Det er lidt træls, når de begynder at vende sig om og bytte plads. Hun står og snakker til os. Fordi hun tror, vi gik herfor, og hun tog der lidt safer. Albert, vi skulle have taget den på expert, dem her. Nej, ikke, vi er gået. Tror I, det er fordi, jeg har spillet Guitar Hero? Jeg er pissegod til det her. Hallo, er I skrevet? Ja. Kom med, kamera. Hvorfor? Jeg var sgu da mega god. Frank, vi er gået fra dig. Åh oh, nej. Jeg kan ikke lide, jeg kan høre jer grine. Ej, jeg var dårlig. I'm a living legend. You ain't heard yet, you not get the message. From the moment that I'm stepping in, I get a couple weapons. Yeah, I turn to a beast when I'm rapping. You are now watching the legend, so sit back and let the show begin. The pro is saying no, it's aiming to go and get me loaded in. And no offense, but the suckers ain't get close to no chance. I'm gonna win, my flow is so much dope, then and over again. Oh my lord, here we go again, it's going on and on, though. Altså i forhold til det ved jeg, at for første gang det her, synes jeg, at jeg er meget god. Ej, hvor er jeg elendig. 88.724. Jeg har skuffet mig selv. Hvordan har du det, Alberte? Jeg troede, jeg ville være god til det her. Det var bare sådan, det skal vi spille til sidst, fordi det vinder jeg. Ja, det gjorde jeg ikke. Det er, fordi jeg spiller så meget guitar, hører du det lidt mindre? Ja, det har jeg aldrig. Skal vi have lidt score nok? Ja, tak. Behøver vi? Første sang, Country Rounds. Yes. Mm. Sofie, hun fik 117.120. Og Alberte, hun fik 113.315. Noget action. Det var fordi, jeg gjorde sådan her. Så dengang vi hørte Alberte, så gjorde jeg sådan her. I Escape, der fik Sofie 127.188.
Albert, hun fik 97.791. Ja, det er faktisk ikke svaret helt. Så har vi Legend. Sofie, hun fik 112.801. Ikke mere. Albert, hun fik 88.724. Ja, Albert er sur. Jeg vinder totalt meget det her. Hvis det her var en virkelig lasersmækker, så ville jeg starte over med det. Det er som om de der var der bare... Nå, mit hår er også blevet lidt spændende i toppen. Husk at subscribe. Der er rigtig mange af jer, som ser med, men som ikke subscriber, så husk lige at gøre det. I skal bare trykke ned på den røde knap. Husk at trykke på klokken, så får I notifikationer, hver gang vi lægger videoer. Ja, du er så young. Subscribe! Husk at trykke på klokken. Jamen, det er fordi, jeg blev glad igen, men det ødelagde du også. Så er det fint nok, du kan lave outro nu. Nej. Så går jeg herned og spiller Beat Saber. Jeg mener det. Jeg mener det også. Jeg siger det bare ikke lige så fedt, som Albert gør det. Tag og subscribe. Og tryk på klokken. Og like. Og del nu med jeres andre FDF-venner.